gerne have kylling i stedet for... Ja, så har jeg prøvet at lave hjemmeflæsk her i dag. Ja. Ind i ovnen med den nu. Med brun farin og det. Ja, det må jeg sige. Filmer du, Mads? Ej, jo, vi glæder os. Jeg har lavet hjemmeflæsk, og så har du løg i også. Og dække bord. Ikke? Jeg kan ikke lave det også lidt med på den åbne i ovnen. Det er så Ole, der har lavet æbleflæsk, siger han. Og plukke kyllingen også. Og plukke kyllingen, ja. Ja. Kan du så sætte æbleflæsken i ovnen? Det kan jeg godt. Når man har stået og lavet den, så kan du også sætte den i ovnen. Det står fint der. Flot. Ja. Det var godt, ja. Så er vi ved at være klar til at spise, eller hvad? Og hvordan har du så lavet den æbleflæsk? Prøv at fortælle lidt om, hvordan du laver æbleflæsken her. Det må være det. Jeg plukker æblerne først i efteråret. Okay. Ikke? Og så er de jo skåret i tern. Nærmest. Både. Med, ja, nu er sursen i efter også. Og så er der løg i, og så er der brun bag med brun farin. Ikke? Og så er jeg starter jo med at stege flæsk. Jeg starter med at stege flæsk. Nå. Varmer du panden op først, eller hvad? Skulle den hele til at være varm? Du må ikke kigge på Henriette, hvis han skal spørge noget. Koleort, det er det jo til. Koleort. Vi laver flæsken på en kold pande. Nu siger du vi. Ja. Jeg? Jeg lagde flæsken på en kold pande. Nu skal du til æren for det hele. Nej. Og så stegte vi al flæsken først. Hvad så meget tager Og hvad? så Vi tager den bagefter. lavede vi løgskiver i fedtet på panden, og så lavede vi æblerne i. Ja. Og så lavede vi noget brun farin. Og så lå vi æblerne og løg stå til de var møre. Så hældte vi det på et fad og lagde flæsken over. Og satte det i ovnen for at holde det varmt. Indtil vi skal spise det. Har du nu lavet pommelum i det, Henriette? Og jeg har husket at vaske hænder. Har du lavet pommelum? Jeg har lige været på hygiejnekursus, så jeg ved godt, hvordan man Hvordan man vasker hænder. Du må også